for os pludselig at blive røget på Dansktoppen, ikke? Og fanden galme, så hamrede vi lige 10 uger som nummer 1 på Dansktoppen, og 5 ekstra uger som nummer 2, og så blev vi kylet ud, men... Så spørger folk jo sådan et par gavede rock-folk, hvordan er det så at ligge på Dansktoppen? Og der vil vi da sige, at det havde vi på intet tidspunkt i noget imod. Vi synes jo alle sammen heroppe i hvert fald, at Birthe Kjær, hun er mega lækker, mine damer og herrer. Ja. Så vi vil gerne prøve at spille vores Dansktop-hit for jer. Den hedder noget så simpelt som Velkommen i de arbejdsløses endeløse rækker. Sidst hørt på P5 inden 15 års tid, mine damer og herrer. Ja. Klart her til morgen. Byens fabrik den lukkes. Arbejderne sendes hjem. Transport går det slukkes. De store maskiner afbrydes for sidste gang. Den tomme kantine spiller radioen sidste sang. Byens fabrik den lukkes. Arbejderne sendes hjem. Transport bondes luk. Velkommen i din ledningsby. De arbejdsløse sendeløse rækker. Udkants Danmark lukkes ned og stolte med de knækker. Jo, velkommen i din ledningsby. De arbejdsløse sendeløse.